kommer, og det bliver nok igen. Ja, som min hacienda købte ny i Californien. Det var ikke betroet. Nej. Han er den sejeste mand ever. Sådan der. Se. Se musikken. Ja, der fyrer bare en ekstraordinær klasse. Det er den lemon guy. Så skal du få fat. Nej, hvad er nu det? Hvad er der sket med ham? Han er bare en kæmpe ord der i næsten. Nej, det her er mest. Kan du holde den lige ved enden, sådan at man kan se Dannebrog? Nej, så skal jeg også. Hvilket har vi det her? Det er der på. Nej, det er efter den har mistet styringen. Hvordan gør du lige? Kevin! Hvad er det her, Lejle? Fint. Ja, det er jo dig, Kevin. Det er jo dig. Det er en karikatur på dig. Ja. Det er sådan, han ryger. Det synes jeg er det seje. Det kunne han ikke mere. Og han long on. Han elsker sin Beyoncé.